Godmorgen. Så er det søndag. Det vil være halv 8. Så bare gå op og lave en anden Star Trek eller sådan. Så man husler regninger betalt også den der 2.400, så den her, det er mega mange penge. Mangler så set kun på fredag, mangler at betale gebyr 300 kroner. Der er penge klar til det også. Og næste weekend kan jeg se, hvor meget YouTube-penge der kommer. Jeg har lavet et budget. Jeg har lavet et budget omkring 4.000 tilbage næste måned. Så det ser ikke så slemt ud mere. Jeg kan altså hurtigt lave det slemt på mig selv. Jeg begynder at bruge en masse penge. Og drikke og sådan noget. Tømme min chokredit. Så må godt få penge og sådan noget. Det skal bare være min egen. Må ikke stifte mere gæld. Så må jeg heller ikke prøve, hvis jeg nu havde 20.000. Hvis jeg havde 20.000 sparet op, så skal jeg selvfølgelig tage til København og bruge 5.000 kroner og sådan på et eller andet brugtur. Så må godt bruge penge, men det skal være under mit budget. Jo. Så som jeg satte budget mad og lommepenge 3.000 i måneden, jamen, så kan man altså godt få ind og drikke 500 kroner op. Det er jo så en så lommepenge og madpenge. Man kan godt bruge penge fjollet, men det skal bare være under mit budget. Og så hvis nu der var 6.000. Så 3.000 opsparinger, og så 3.000 til mad og lommepenge. Så hvis jeg vælger at bruge 500 på fadøl, og det er så min lommepenge og mad. Jo. Så har jeg jo stadig, så har jeg stadig min opsparing. Og jeg har stadig, jeg er nødt til at stoppe nu.